Venner og veninder og mennesker. Det her er min sidste video i år 2016. Den her nytårstale bliver lidt anderledes i forhold til sådan alle mine andre nytårstaler. Det er meningen i den her nytårstale, at jeg skal sådan forklare, hvad der sådan er sket i år for men folk om, hvor godt et år det har været, og hvad der er sket i år 2016. Det magter jeg ikke til at forklare. Så må jeg lige gå ind på en anden YouTuber og se, fordi at vi ved godt, hvad der er sket. Så Morten, hvad skal der så ske i den her video, hvis du egentlig ikke skal lave en nytårstale? Jeg skal lave en nytårstale. Jeg er i gang med min nytårstale. Jeg magter bare ikke lige det der med at forklare, hvad der er sket i år, fordi vi ved jo godt, hvad der er sket i år. Januar måned, det var f***ing koldt. Februar måned, det var også mega koldt. Januar. Altså det var... Ja, det var koldt hele året igennem. Og så nogle gange så svingede det sådan lidt, så var det varmt, og så kom der regn, og så kom der torden, og der kom... Vi kender det danske vejr. Hvorfor snakke om det? Lad os snakke om noget, der er lidt mere vigtigt. Hvorfor har man ikke så meget optog over rosiner, som jeg har? Jeg elsker rosiner, men der er så mange, der slet ikke værdsætter den værdi, det egentlig har at spise en rosin. Jeg håber i hvert fald, at man i år 2017 vil værdsætte rosiner lidt mere, fordi... De smager så mega frødre end mig. Men hvad er en nytårstale uden en nytårstale? Selvfølgelig skal vi lige høre nytårstale og sådan noget der, ja. Jeg er ikke særlig god til at skrive taler. Så den er ikke blevet så lang. Jeg har tænkt meget over den her tale, og... Den er rimelig lort. Men I kan selvfølgelig lige prøve at tage en lytter, så kan I lige skrive i kommentaren, hvad I synes om den her tale. Kære alle sammen. Godt nytår. Og det var egentlig så på det her tidspunkt, at jeg fik en Facebook-notifikation. I ved, hvad der sker, når man får en Facebook-notifikation. Alt fokus går dertil, så... Jeg må sgu skuffe jer den her gang. Jeg har sgu ikke lige en 10 minutters lang nytårstale. Men altså, man skal jo værdsætte, hvad der er... Jeg ved ikke lige, hvad der var at værdsætte der, men det var i hvert fald... Ja, jeg prøvede. Så skal vi ikke bare hoppe til sagen og se det, som alle har ventet på. Og ja... Som I nok kan høre i baggrunden, så er der bare fyrværkeri over det hele. Det er som om at gå i en krigszone nu om dagen. Nu skal vi til den ting, som vi alle sammen har glædet os til. Panje. Jeg har da selvfølgelig lille panje her. I en lille fin suldims ting. Med fake isterninger. Plastik. Vejen frem. Der er også nogle her hvide ting i, bare sådan, så det ligner, at der er mange fake isterninger i. I stedet for, at vi snakker om, hvad der har været godt i år, og hvad der er sket i år, og bla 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 bla. Så lad os nyde et glas. Et eller andet. Hvad I nu har. Bare tag et glas. I mit tilfælde er det i hvert fald lidt panje, jeg vil skylle ned. Og hvis du er gammel nok, så tag noget panje med mig. Eller hvis du ikke er gammel nok, så tag noget børnepanje med mig. Begge smager lige lort. Lad mig lige fyre den her op. Hvordan fanden gør man det her? Ej, hvor er det trist det her. Jeg ved det ikke lige. Jeg magter ikke lige alt det her besvær. Kom nu bare. Jeg er ikke vant til det her panjeværk. Jeg plejer sgu ikke drikke det lort. Det smager fint nok, men ikke fint nok til mig. Jeg er mere til sådan sodavand. Den skal ikke pop. Eller gøre noget, fordi at jeg magter ikke lige at tørre det her op. Så skal man... Ah! Okay. Så nu er vi endelig klar til at skåle. Jeg ved godt, jeg tog lidt tid om det. Så hæld noget op i det glas. Vi skal gøre det på samme tid, ellers er det ikke grineren. Vi bliver nødt til at gøre det samme tid. Har du noget, prøv... Pause videoen, hvis du ikke har noget, og så bare play den igen, for nu kører jeg videre. Nu håber jeg altså, at du har fået fat i noget at drikke, og så skal vi altså lige skåle sammen. Det har været et stort år på YouTube for mig, for selve YouTube, for jer, måske, det ved jeg ikke. Jeg skal lige lidt mere i. Det har i det hele taget været et fantastisk år, og skål til jer, fordi I følger med. Jeg er glad. Lad os gøre det sammen. Nu skåler vi lige sammen, sådan, så siger vi lige ding op i glasset. Ding. Åh, oh, det fungerer ikke. Så nu har vi taget en fælles skål, håber jeg. Ellers er det rimelig akavet for mig lige nu. Og det er det, man kan med YouTube. Man kan connecte. Og det er fantastisk, at vi har connectet så meget i år. Det lyder lidt klamt. Vi har fået skabt et så stort fællesskab på den her kanal. Og det er jeg virkelig, virkelig taknemmelig for. Og jeg håber, at år 2017 bliver endnu mere fantastisk. Jeg håber, at I vil blive ved med at følge med, og så må vi jo se, om jeg kan lave en lidt bedre nytårstale næste år. Der er en masse personer, jeg gerne vil takke. Jeg skal lige have lidt mere drik. Jeg vil gerne takke alle sammen. Fordi så ved jeg, at jeg ikke har glemt at takke nogen. Det var det. Jeg runder af. Vi ses. Ha' det godt, og vi ses i 2017. Ha' det godt.